har et tema, der hedder Casino James Bond, som også med Goldfinger, som er vores butiksnavn. Og det har vi valgt lige nu, fordi at James Bond jo har 50 års jubilæum, og det passer meget godt på vores accessories butik med glamoursen, som vi lægger meget op af. Hun er ren overklasse i dag, og only glamour will do. Hun har armbånd fra Accessorize, ring fra Daisy and Eve, og en flot clutch fra Friis Company. Og kreativt, meget autentisk også. Nu er det selvfølgelig heldigt, at butikken har Goldfinger, man kan lægge den op James Bond, men flot med andre forslag også til, hvad det kunne være, hvis ikke havde været James Bond til med. Hvem vinder? Det gør vi selvfølgelig. Ingen tvivl om det. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. Så har vi et skilt, fordi at det er dieselbukser. Jeg så på Facebook i går, at de 2 første dage, der har der været over 23.000 besøgende. Udover al den opmærksomhed, Skills Danmark har fået op til Skills. Det synes jeg så absolut, vi skal være en del af. Vi skal helt klart være repræsenteret her, ligesom alle de andre erhvervsuddannelser skal. Det er gået rigtig godt. Vi har fremlagt vores hjemmeside i dag, og det er rigtig godt. Der var toppoint for den. Det næste fag er et af de helt nye fag, som hedder detailhandel, uddannelsen. Og de stiller op som grupper, og der er 4 i denne her gruppe, så jeg vil gerne se Nanna Risum Poulsen, Janni Nebel, Mette Møs Petersen og Alex Madsen, undskyld.